Steve Bobeser og Morten Christensen fra MC Struds her i Varde. I har klubaften her i dag, og vi er inviteret herud, fordi I har været i gang med at samle nogle penge ind. Prøv at fortælle lidt om det, Steve. Jamen, vi så jo den her opslag, du lavede ud med, at de her børn ikke kunne komme på sommerferie, fordi Varde Kommune skulle spare nogle penge, og så tænkte vi, ved du hvad, det er lokalt, og det er børn, og det er noget, der i vores fremtid, det er jo børnene, og noget, vi gerne vil være med til at stille op om, det er at hjælpe de her børn. Og specielt fordi også det er, igen, at det er lokalt, så vil vi gerne være med til at bidrage til det. Det var en god tanke. Ja, det synes vi også selv. Ja. Det var måske ikke sådan noget, man altid forbinder med motorcykelklubber. Nej, det er det måske ikke. Men et eller andet sted, så vi lever jo af at være her og være til stede i lokalsamfundet. Vores medlemmer er lokale i en eller anden retning, både opland, men primært her omkring. Mm. Vi har nogle enkelte, der kommer lidt længere væk fra, men de fleste er jo her fra byen af. Og deri, så kan det jo måske være nogle af vores kommende medlemmer, vi kommer til at støtte i det her. I har nogle gode, fantastiske rammer herude. Hvor mange er I om det? Jamen, vi er 25 medlemmer. Vi er 24, der er, hvad vi kalder for fuldgyldigt strusse. Og så er der et enkelt æg, som er den måde, vi ligesom ser vores nye medlemmer ind på. Så man får lov at være æg et stykke tid, før vi ligesom vurderer, om man nu også skal have lov til at være strus. Så man kommer altså ikke bare lige sådan ind på sine blå øjne? Nej, man kommer først i klubben og viser interessen for klubben, og viser, at det er det, man kunne godt tænke sig, kammeratskabet og hyggen derude. Og det er det her, der drejer sig om. Det drejer sig ikke om, at vi skal ned i byen og køre ræs, og folk skal bange for os. Det her, det drejer sig om kammeratlig samskab og hygge, som jeg sagde. Og så kommer man et stykke tid, og hvis manden han viser sig, at det kunne være en mulighed, jamen så søger han enten om optagelse, eller vi går hen og siger til ham, kunne du ikke tænke dig at være med herude? Og så siger man okay, og så er man æg i cirka et halvt år, og så skal ægget jo klækkes, og det foregår ved en hyggelig sammenkomst, hvor man så får klækket hønsæg i hovedet, og det er sgu egentlig meget underholdende. Det har du også prøvet så? Nej, jeg er faktisk helt til en af de gamle, der var med, inden vi startede den tradition. Okay. Så jeg slap. Hvad med dig, Morten? Jeg har fået æg. Okay. Jeg er så ikke tilnærmest så gammel som Steve i den her klub. Jeg har kørt i andre klubber før det her, men jeg synes, det er et sjovt ritual, og det er en stor aften et eller andet sted. Selvom det virker banalt og lidt for sjovt, så er det sgu en fed fornemmelse at vide, at man er blevet en del af det. Men for at vende tilbage til indsamlingen, så kører de en tur i lørdags? Ja, vi har en nordlig tur, der hedder Tour de Vestkyst, hvor vi kører en tur rundt langs vestkysten. Hvor vi så inviterer folk til at køre med os, hvor vi starter med morgenmad herude i klubben omkring kl. 9. Og så sidder vi og hygger os, og der fortalte vi så om det her, vi samlede ind. Og folk var rigtig gode til at støtte op om det. Og så kørte de den her tur på cirka... Den er cirka 130 km. 130 km, og kom tilbage til klubben, hvor vi så grillede nogle pølser. Og der stod vi så to mand klar med grillen, og folk kunne så købe en grillpølse, og der har vi så valgt at ud over det, vi samlede ind og donere overskuddet fra pølsesalg og sovevandsalg oven i hatten. Så I giver godt 5.000 kroner? Vi giver 5.000 kroner. Det var helt vildt flot. Ja, jeg synes også, det har været et fantastisk resultat. Ja, det må man nok sige. Og så må vi så se, om der kommer nogle medlemmer ud af det engang. Ja, det kan man jo kun håbe på. Det kan vi da håbe. Ja. Hvad kommer der til at ske her i sommer for jer nu? Skal I ud? Har I planlagt nogle ture? Jamen det har vi. Vi har fast hvert år også en tur, som vi kører internt i klubben, som vi kalder en familietur, hvor vi kører op på noget, der hedder Touring Camp op på Djursland. En campingplads kun for motorcyklister. Og der kører vi op i uge 27. Typisk så kører vi op torsdag, fredag, lørdag. Og så kører vi hjem igen søndag. Men det er med kone og børn, og så har vi en fornøjelig lang weekend deroppe. Så selvom det er en mandeklub, så er der også nogle gange plads til kvinderne? Ja, det er der i høj grad. Kvinder og børn er altid velkomne herude, og vi laver også sommerarrangementer, hvor konerne og børnene er, og vi har et stort græsareal herude, der ikke må bruges, og der laver vi så spil og spiller med børnene og hygger os med dem og griller og får en hel dag til at gå herude. Hvis man har lyst til for eksempel at høre mere, altså nu skal man jo godt nok optages først, kan man så kontakte jer? Jamen det er sådan, at vi har klubaften hver torsdag, ja. Og har man lyst til at finde ud af, hvad det er for en størrelse, så er det egentlig bare at dukke op herude cirka kl. 19, der åbner dørene. 19.30, der garanterer for, der er der kaffe på kanden, så er det bare at stikke hovedet ind og få en kop kaffe. Spørg ind til, hvad vi er for nogle størrelser, så er jeg helt sikker på, at man bliver taget godt imod. Og så skal vi lige have adressen her til sidst. Glarmestervej 7B, og alle er velkommen. Også folk, der ikke har motorcykler, må gerne kigge ud og se, hvad vi er for nogen. Der er ikke noget farligt at komme her.